Således fik vi vist et par eksempler på konsekvenserne af en uretfærdig prioritering. Jeg fortalte, at vi i vores arbejde blandt andet havde været på besøg på lungemedicinsk enhed ude på Hvidovre. Vi var også i begyndelsen af året på besøg på den psykiatriske enhed over på hospitalet i Viborg. Og så fik vi sat scenen, men arbejdet præsenteres jo også i dag, også for jer. Ja, og det har vi formanden for arbejdsgruppen, Kirsten Halsnæs, til at gøre for os. Tak. Sådan som vi opfatter vores rolle i etisk råd her, er mere, at vi er katalysatorer. Fordi alle jer, der sidder her i salen, og dem, som ikke har haft mulighed for at være med i dag, er jo jer, der til daglig skal være med til at analysere, hvordan man kan bruge pengene mest muligt effektivt og retfærdigt, men også som kan være med til at lede hospitaler, som sidder i medicinrådet, i regionerne og alt det andet. Så vi har egentlig bare tænkt os, at vi ville sådan lige smide lidt benzin på bålet, så I kunne få lidt mere fart på diskussionerne. Jeg er jo selv økonom, jeg er godt nok ikke sundhedsøkonom. Man vil jo ikke være sundhedsøkonom for at se, at der vil jo være et fantastisk stort pres på ressourcerne i de kommende år. Der vil komme nye behandlingsmuligheder, ny medicin. Befolkningen bliver ældre. Vi er nødt til at tage fat på det her. Og det var det, vi tænkte på i etisk råd. Og så var vi jo glade for, at tidligere etisk rådsmedlemmer havde jo allerede lavet nogle lange filosofiske redegørelser med alle mulige principielle argumenter. Blandt andet Clemens har jo været med til det, så det behøver vi jo ikke gøre igen. Så i vores arbejdsgruppe, der var vi jo så nogle læger og økonomer, og så Morten, som har forstand på det politiske, tænkte, nu laver vi noget, som er lidt mere baseret på tal og nogle cases. Så det er det, som i høj grad er baggrunden for vores arbejde. Og vi blev så fantastisk overrasket på vores sidste møde. Alle i rådet var enige. Alle var glade. Det er ikke altid, det sker. Vores rolle er heller ikke altid at være enige, for vi skal også afspejle samfundet. Men vi synes, vi har ramt noget. Og vi synes, at når man hvert år i Danmark bruger i størrelseorden 160 milliarder kroner på sundhedsvæsenet, så er det også værd at bruge en eftermiddag på at diskutere, om vi bruger pengene rigtigt, om vi kunne få et bedre overblik over, hvordan de skal bruges. Så de spørgsmål, som vi rejste, det var, er prioriteringen som i dag uretfærdig, på trods af, at mange selvfølgelig gør sig umage i deres daglige arbejde og i deres rolle som politikere eller ledere i regionerne eller hospitalslederne. De er omhyggelige, men er der noget om den kritik, som Gorm han allerede har rejst, at det egentlig er lidt uretfærdigt, det der foregår, og forskellige patientgrupper bliver behandlet forskelligt? Og hvad skal vi så gøre, hvis det er, at der er uretfærdigheder? Og som I allerede har hørt, så tænkte vi, at vi må ud og stikke fingrene i jorden. Vi må ud og lave en stikprøve. Udover at vi lavede vores stikprøve, så havde vi også mange møder med mange forskellige eksperter, med en masse sundhedsøkonomer og sundhedsfaglige og etiske eksperter. Vi har flere møder med Medicinrådet og med Danske Regioner, så vi har sådan forsøgt sådan at stikke fingrene lidt i jorden. Men så tænkte vi, at vi må endnu længere ud. Så vi tænkte, at vi skal have fat i nogle områder, hvor man ikke bruger så mange penge. Og det var jo kol og skizofreni, som vi tog som eksempler. Og så skal vi have fat i nogen, hvor man bruger en masse penge. Fordi så har vi noget at snakke om. Og vi fandt jo så læger, altså data fandt vi jo så hos dem, vi besøgte, men altså også i en masse litteraturstudier. Og Morten, han har haft travlt, det lige ved, at han skal til at være ekspert i det her område i fremtiden, tror jeg. Du er næsten blevet bidt af det. Først sagde Morten, hvad er det overhovedet for noget? Hvordan skal det blive til noget? Og jo længere vi kom, jo gladere blev han. Så hvis I har tid, skal I også kigge på vores materiale på hjemmesiden, fordi der har vi en masse tal, som jeg også synes er vældig fint, for de her forskellige patientgrupper. Så vi var jo så, som jeg havde hørt, på besøg i Viborg, og på lungemedicinsk afdeling ude Hvidovre. Eksemplerne på en høj standard inden for området er jo, at vi har jo Spinraza, som er den eneste behandling for de her SMA-patienter. Og det har jo været meget dækket i pressen. Men det er jo også en imponerende høj pris, at det skulle koste 3,6 millioner kroner at behandle patienter i det første år. Men det har været en lang proces for Medicinrådet, det kan sikkert fortælle en masse om. Først var det bare nej, og så var det måske, og så var det lidt frem og tilbage. Men der er i hvert fald et eksempel på, hvordan en meget stor kampagne, også i medierne og patientforeninger og mange andre ting, som I ved alt om, er endt med, at man har nu anbefalet adgang til patienter, som er under 2 år, når sygdommen debuterer.
Så har vi også det der eksempel, som vi har med lungekræftpatienter, hvor der er kommet det der nye middel, Keytruda, som koster 400-500.000 kroner at behandle med i det første år, hvor man behandler lungekræftpatienterne. Men hvor man også forbedrer overlevelsen og får færre bivirkninger. Og man har givet adgang til alle relevante patienter, det er 30% af lungekræftpatienterne. Kræftområdet har jo været rimelig højt prioriteret. Det er jo, det har været noget, hvor man har indført kræftpakker, og hvor man jo også har reduceret ventetiden, og hvor man jo har reelt set skabt nogle imponerende resultater. Der er jo ingen tvivl om, at det er til stor glæde for folk. Både dem, der har kræft, dem, som er pårørende til kræftpatienter, og dem, som selv frygter at få kræft, og det gør vi jo egentlig alle sammen, når det kommer til det. Men at den samme standard, vi har for alle, det har vi jo allerede lige hørt lidt om fra Eivind og fra Merete. Vi har jo vores eksempler som kold og skizofreni, som er meget alvorlige sygdomme og meget lidelsesfulde sygdomme. Jeg synes, at vi har hørt det meget tydeligt fra kold, hvordan den angst, som der kan være, når man har vejrtrækningsbesvær, når man er i den kritiske situation, som koldpatienter er, er rystende. Jeg var faktisk ret rystet, da vi var ude at besøge jer ude i Hvidovre, så jeg synes, at I har fået angst meget godt. Især sygeplejersker, som sagde, at patienterne klamrer sig til mig, så jeg ikke må gå, fordi de er så angste for at ligge alene tilbage. Det gjorde i hvert fald indtryk på mig. Men der mener vi også, at der er vigtige forbedringsmuligheder. Det mener jeg, at Eivind allerede har gjort rede for, at både tidlig opsporing, men også at undgå, at patienterne kommer i de der slutfaser, hvor de hele tiden skal genlægges, og måske endda skal i, på intensivafdelingen, kunne betale sig. Så vi synes, at det er et område, hvor man for relativt få ressourcer godt kunne skabe nogle forbedringer, som vil have en meget stor betydning for livskvaliteten ved den svære sygdom for både patienter og pårørende. Og jeg vil også måtte gøre det noget mere tilfredsstillende at være ansat på en lungemedicinsk afdeling. Så vi synes, at det er et himmelråbende eksempel på, at der er nogle effektivitetstab, vil jeg kalde det som økonom i det system. At hvis man brugte ressourcerne lidt bedre, så kunne man altså opnå væsentlige forbedringer for små penge. Og så vi synes, at de her cases, som vi har, de viser, at der er noget uretfærdighed i systemet. Og det kan ikke begrundes med, at de patienter, som vi fremhæver her, dem med skizofreni eller kold, at de ikke er så alvorligt syge. Det er da vores etiske principper, som vi også har redegjort for, og det sagde Gormi også, at hvis folk er alvorligt syge, og man egentlig kan gøre noget, der er en effektiv ting, en behandling, man kan gøre noget ved det, at de to kriterier taler for, at man skulle gøre noget mere her. Og særligt dyrt er det jo heller ikke. Så det er oplagt noget, hvor vi synes, at der er tale om uretfærdig forskelsbehandling. Hvad skal man så gøre? Vi vil jo gerne løse de her problemer, fordi vi er jo ikke kun interesseret i en teoretisk diskussion af det her problem. Skal vi undgå det ubehagelige prioriteringsspørgsmål? Og bare stille alle de penge til rådighed, som der er brug for, hver gang nogen kan pege på en behandlingsmulighed? Altså det synes vi nok ikke rigtig besvarer spørgsmålet, fordi der vil jo altid være en alternativ måde, som nogle penge kan bruges på. Så uanset hvor mange penge der var, så vil der jo altid være spørgsmål om, bruger vi vores arbejdstid og vores ressourcer og vores medicin og vores behandlingsmuligheder på det ene eller på det andet. Er løsningen så at give flere penge til skizofreni og svær kold? Altså det vil forbedre effektiviteten i systemet, det synes jeg, det er jo fint nok, men det løser jo ikke det samlede problem, der er meget større problemer i. Det er jo bare nogle eksempler på nogle af de uretfærdigheder, der er. Der kunne være mange andre grupper, som mangler. Der kan også være diabetespatienter, der kan være alt muligt, you name it. Hvad sker der så, hvis vi begynder at prioritere det ene frem for det andet, uden at vi egentlig har været inde i en mere ordnet diskussion af, hvordan vi holder øje med, om vi bruger pengene fornuftigt? Der er bare en gruppe, som så måske lige har været rejst til finanslovsdebatten, eller som et eller andet andet, eller vi har snakket lidt om her, de får lidt ekstra penge. Bliver de så bare taget fra nogle andre? Vi synes, at der må en mere samlet diskussion til end bare sådan nogle hovsaløsninger. Og vi synes først og fremmest, der mangler viden og overblik. Der er noget, som man kan kalde strukturelle problemer. Faktisk ved vi jo ikke rigtigt, hvordan... Vi ved godt, hvor der bruges penge. Det siger Gorm i hvert fald. For det sagde jeg til ham, ved man overhovedet, hvor penge er? Jamen, det ved vi godt. Men ved vi, hvad vi får for pengene? Det ved vi ikke i særlig høj grad.
Så derfor må det jo være svært for politikerne, når de sidder og fordeler penge. Og det gælder jo både i regionerne og i folket, i sundheds- og finanslovsforhandlingerne. Og ved patienterne, hvad det egentlig er, der foregår? Hvad nu, hvis man selv har en alvorlig sygdom, og nogen siger til en, at man kunne egentlig have haft glæde af det og det? Men så får man at vide, at det er der ikke råd til, eller det har man nedprioriteret. Eller ens operation bliver aflyst i sidste øjeblik, og der er lang ventetid. Jeg tror faktisk ikke, der er ret mange, der rigtig har overblik over det her. Det betyder så, at de fravalg, der er, selvfølgelig begynder at blive smertefulde og uforståelige. En anden strukturelt problem, det er jo, at hvis man indfører en masse ny medicin, det kan jeg huske, der har været sager fremme omkring cystisk fibrose også og sådan noget. Nogle regner ud, hvor mange sygeplejersker det svarer til at bespare. Det var altså også en lidt kedelig ting. Og man ved jo, at teknologiske fremskridt kan jo godt betyde, at man kunne få ny medicin eller nye kirurgiske eller teknologisk betingede behandlinger. Arbejdskraftens produktivitet ændrer sig jo ikke. Vi kan jo ikke få den sygeplejerske, der skal sidde ved koldpatientens seng, til lige pludselig at sidde der dobbelt så meget tid, samtidig med, at hun egentlig kun er der halvt så meget tid. Forstår I, hvad jeg mener? Altså, arbejdskraften vil altid være et yderst presset element. Så derfor så er vi nødt til at se på det mere samlet. Vi har så vores anbefalinger, som I jo kan læse om. Det er jo, at man skal have bedre styring, bedre vidensgrundlag, man skal i det hele taget fremme retfærdig prioritering, og skal man styrke legitimiteten. Og i vores udtalelse, der er der jo en konkret gennemgang af alle de ting. Så har vi vores første anbefaling inden for bedre styring, det er at have de samme prioriteringsprincipper eller metoder for hele sundhedsvæsenet. Det er selvfølgelig lettere sagt end gjort, men man kan jo godt, altså alting kan måske ikke sættes på en formel, men man kan godt bruge forskellige velvalgte indikatorer eller målestokke til at sammenligne, hvad man får. Altså kvalitet er selvfølgelig en af metoderne, der kan også være andre ting, som siger noget om, hvad man får for sine penge. Så tænker vi, at medicinrådet har travlt, men vi kunne måske foreslå et behandlingsråd også. Fordi medicin, det er jo kun en del af de udgifter, der er inden for sundhedsvæsenet. Så et behandlingsråd skulle tage helheden i, hvad der koster penge i sundhedsvæsenet i betragtning. Så kunne vi godt tænke os at få bedre overblik over effekterne af ressourceforbruget. Jeg ved godt, der findes forskellige effektmål i forvejen. Blandt andet arbejder man med dem i danske regioner. Men jeg synes godt, man kunne have nogle nøgleindikatorer for effekt, som gik lidt på tværs af behandlinger. Det kunne man godt, samtidig med, at man har en mere detaljeret statistisk grundlag, så kunne man godt lave sådan en form for hierarki af statistik, hvor man kunne referere til de samme ting. Og så skal det være mere gennemskueligt, om der skal forskelsbehandling. Så vi ser meget gerne, hvis nogle forskere eller eksperter inden for det område brygger videre på nogle af vores cases. I kan fremhæve nogle andre. For jeg synes allerede, jeg er i lungemedicin. I var jo allerede i gang, så lad os endelig se flere eksempler på det. Så kan man så sige fremme retfærdig prioritering. Vi synes, at nogle af dem, som har meget lav ressourcetildeling i dag, de kunne godt fortjene at få lidt flere ressourcer. Så det håber jeg, at de politikere, der ikke er i dag, vil høre. Det synes jeg i hvert fald godt, man kunne foreslå. Fordi der får man faktisk en masse for relativt små penge. Og så synes vi, at vi har en kompliceret ansvar for retfærdighed. Det kunne jo være behandlingsrådet, eller ja, det må man diskutere, hvordan det skal foregå. Men vi synes i hvert fald, at det skal være noget, som man skal have på dagsordenen. Og så skal man styrke legitimiteten. Men det mener vi jo blandt andet, at hvis patienter er i forbindelse med sundhedsvæsenet, skal vi kunne forklare dem, hvordan man har foretaget beslutninger om, hvor meget behandling man vil stille til rådighed, hvor meget ventetid der skal være, hvorfor de skal ligge på gangen og alle den slags spørgsmål. Det er meget vigtigt, at man tilvejebringer noget gennemskuelig og relevant information. Fordi at det der prioriteringsspørgsmål, hvor man kan være nødt til at sige nej til visse ting, det kommer for at blive, som jeg sagde i starten. Det vil kun blive større over tid. Så vi kan lige så godt øve os på det. Og det er noget, som vil have en meget stor betydning for folks oplevelse af det at være syge og være i forbindelse med sundhedsvæsenet. Der kan være nogle begrænsninger i, hvad vi har udtalt os om, og det siger Gorm selvfølgelig også. Vi vil jo ikke udtale os om, at det er nu det medicinalfirmaernes skyld, eller nu er det den patientforening eller noget andet. Det er det, jeg mener med at sige, at vi er katalysatorer. I er der jo alle sammen.
Og alle de forskellige kræfter, som der er der, det gælder både interessenter og eksperter, de skal jo tage sig af de her opgaver. Og det er nogle områder, som vi ikke er gået ind i. Vi vil bare prøve at ordne og skabe en debat omkring de her ting, og så håber vi, at alle jer, som hele tiden er på slagmarken her, I vil gå videre. Og så vil vi heller ikke gå ind og sige, at der er visse patientgrupper, der ikke skal have nogen behandling. Det synes jeg, det ubehagelige arbejde, det må være politikernes, hvis det er på det mere overordnede plan, og hvis det er på det mere konkret plan, så bliver nok folk i sundhedsvæsenet i dagligdagen. Det er i hvert fald ikke os, der kommer ind og siger, at kræftpatienter eller nogen andre ikke skal have behandling. Tak.